Du ved ikke, hvilken vej vi skal. Men jeg tror, vi går den rigtige vej. I det mindste er ingen flue, eller hvad? Nej. Skrid nu med dig, mand! Du har det flue! For helvede! For helvede! Fik du den? Ja, fluen. Hej. Jeg gik ikke efter den. Ah! Hvad kæft! Au! Hey, Kasper. Ja? Der er en købmand derovre. Det kan være, de har et eller andet til at kunne slå fluen ihjel. Skide god idé! Hent og sat. Find et eller andet. Fluesmækker. Whatever. Jeg prøver. Jeg gider ikke mere at tage hjem. Fuck, der er langt. Hjem. Tak. Kom nu, Jesper. Det var sgu da på tide, mand. Vi skal den her vej. Men det er jo en anden retning. Nej, det er en genvej. Er du sikker? Jesper, vent lige lidt for helvede. Ja, hvad nu? Kan det bruges? En sexspray. Ja, fyr løs, mand! Ah, mine øjne! Ah! Sviger det? Ja, det burde det ikke gøre. Ops må ikke bruges af mennesker med IQ'en lavere end 10. Fuck. Åh, du er psykopat, mand! Ja, det må du sgu undskylde. Det var min fejl. Ja, det kan du jo ikke gøre for. Nej! Lad nu være! Løb! Stop for helvede! Jeg er sidestik. Ja, jeg har skinnebindsbetændelse. Vent, det kan være, at jeg har et eller andet, der kan virke. Stop nu! Jesper, det er jo en pistol. Slap af. Det er bare en hardbore-pistol. Helt ærligt. Beder du mig om at slappe af? Jeg er lige løbet 50 meter. Jesper, hvad laver du? Hold kæft. Snak pænt. Hold kæft, jeg har dig lidt. Nej, Jesper, du ramte en fugl. Slap du af. Dem er der mange af. Nej, Jesper, det var en Alceto atis. Hvad? Hvad for en? En alke... Nej, en isfugl på dansk. Det er en af Danmarks mest sjældne fugle. Du har skudt den! Nej! Skrid nu for helvede! Fuck af! Stå stille. Vil du skudde? Jeg sagde, du skulle stå stille. Hallo? Åh, for helvede! Du skød mig! Ja, men hardball, det gør sgu da ikke ondt. Giv mig den der! Der for helvede! Så er vi kvitt. Hey Kasper, vent lige. Hvad nu? Skal vi tage en bus? Ja, klart, hvis jeg havde mit rejsekort med. Det ligger derhjemme. Hvad fanden? Nice, har du cola med? Jeg har svært på koffein. Sådan, Jesper! Kom så! Slug den! Slug den! Bid den! Brug dine tænder! Hvad? Du er så snart dum, Jesper! Du fik den fandme! Hvorfor tøver du, Jesper? Slå den nu! Oh.
Ah! Op for satan. Hvad er den sten? Nej, nej, ikke igen. For helvede, mand. Jeg tror, det begynder at torden. Det kan godt lyde sådan. Men jeg tror, fluen er bange for torden. Den forsvandt rimelig stærkt. Er du okay? Ja, ja. Lyne står aldrig nede samme sted to gange. Se, jeg havde ret. Jeg tror, det er en skrøn, Jesper. Jeg tror, det er simpelthen, det er en skrøn. Skal vi komme videre, inden det begynder at regne også? Det må vi nok ellers.